venter på? Hvem venter vi på? Sigurd! Altså, jeg kan ikke høre jer, børn. Hvem venter vi på? Sigurd! Åh, jamen, så tag godt imod Sigurd! Er der nogen, der kender den her? Her er vi igen. Sæt dig ned, min ven. For nu det er Sigurds bjørnetime. Ja, lampen den er tændt. Og Bjørn han venter spændt. For nu det er Sigurds bjørnetime. Rejsegrammofonen venter på, jeg trykker start. Og rundt på alle hylderne er bjørnene parat. Så alle ting kan ske. Prøv nu selv at se, for nu det er Sigurds bjørnetime. Så må I gerne klappe med. Yes! Må jeg høre? Her er vi igen. Sæt dig ned, min ven. For nu det er Sigurds bjørnetime. Lampen den er tændt. Og Bjørn han venter spændt. For nu det er... Hvor er det godt? Kan I synge og klap på en gang? Rejse gramofonen venter på. Jeg trykker start. Og rundt på alle hylderne er bjørnene parat. Alle ting kan ske. Og se for nu de Sigurds bjørne. Ja! Sådan! Bjørnebandet! Rigtig hjertelig velkommen til Bjørneteams 10 års jubilæum. Det er nemlig 10 år siden, vi startede med at lave Sigurds Bjørneteam, og det fejrer vi i dag. Så derfor rigtig hjertelig velkommen til alle jer her på Horsens Ny Teater, og til alle jer hjemme i stuerne, som også kigger med. I ved jo garanteret alle sammen godt, hvad han hedder, ham der sidder herovre på klaveret. Er det rigtigt? Hvad er det nu, han hedder? Ja, synes I ikke bare, han ser super hammerende frisk ud i dag, hva'? Hvad for noget? Hvad siger I? Han sover! Ej, det... Prøv lige at høre. Det tror jeg simpelthen ikke kan være rigtigt. Jeg prøver lige at spørge ham. Du Bjørn, der er nogen, der siger, du sover. Det gør du da ikke, vel? Ej, prøv lige at høre. Prøv lige at se, Bjørn. Hvor mange, der er kommet her i Horsens for at fejre vores 10-års jubilæum i dag. Og så sidder du bare og sover. Kan du ikke lige vågne op? Sig mig lige en gang, hvordan tror I, man vækker sådan en bjørn, der sover? Hvad? Hvordan? Ved at råbe? Okay, ved I hvad? Så tæller jeg til tre. Så råber vi alle sammen. Bjørn, vågn op! Skal vi prøve det en gang? 1, 2, 3! Ja! Sådan, mine damer og herrer. Bjørnen Bjørn! Og ved I hvad? Bjørn, han vil så gerne synge en sang. Er det ikke rigtigt, du gerne vil synge en sang i dag, Bjørn? Nej. Vil du ikke synge en sang i dag? Nej. Og prøv lige at høre, nu har jeg en god idé. Hvis vi nu tager den der, som du så godt kan lide, hvor du siger, jeg hedder Bjørn med en dyb stemme, og jeg siger, jeg hedder Sigurd med sådan en høj fistelstemme. Og den kan du godt lide. Er du så ikke med på at synge den? Okay, det vil jeg gerne. Jamen, det var godt.
Så tager vi den. Og ved du hvad, Bjørn? Så skal du høre en gang. Så skal du nemlig starte, fordi jeg starter med at tælle til 4, når du skal i gang. Først så skal vi lige have sat musikken i gang. Så siger jeg 1, 2, 3, 4. Og så skal du være klar, Bjørn. Er du det? Ja, ja. Okay, så skal du synge nu. 1, 2, 3, 4. Jeg hedder Bjørn. Du hedder Bjørn. Og jeg hedder Sigurd. Det tror jeg ikke på. Det gør jeg. Og her i bjørnetimen, ja, der kan alle ting ske. Du. Jeg kan lide at synge. Det kan jeg også. Jeg kan også lide at spille. Jeg kan spille med næsen. I bjørneteatret, hvor alle ting kan ske. Åh ja, det kan jeg da godt høre, Bjørn. Det lyder da meget godt. Jeg har stribet nattøj. Du har stribet nattøj. Og jeg har ternet jakke. Ja, den er ikke for køn. Og her i bjørnetimen, ja, der kan alle ting ske. Hvad med de der folk? Ja, hvad med de der folk? Tror du, de kan klappe? Det tror jeg godt, de kan. Jo, hør nu, klapper de. Så spiller vi imens. Sådan, Bjørn, det klarer du da rigtig godt. Jeg har lagt mærke til, at jeg har taget teateret med inde fra Bjørnetimen her i dag. Og jeg tror lige, jeg åbner for lågen, fordi når jeg åbner for lågen, først skal man lige dreje en nøgle og sige sådan. Og så åbner man her. Og så ved I godt, så kommer der som regel nogle dyr frem herinde. Så kom I bare frem! Bare kom frem med jer. Hvad? Sover de nu også? Ej, jeg tror bare, det er, fordi der ikke er nogen dyr inde i teateret i dag. Jeg tror simpelthen, det er fordi, at der ikke er nogen dyr i teateret. Og hvad for noget? Okay, så kigger jeg igen, men jeg har jo lige kigget én gang, og der var der jo ikke så meget som en eneste lille bitte edderkop, og det er der stadigvæk heller ikke. Så der er desværre ingen dyr her inde i teateret i dag. Og det... Hvad? Okay, så kigger jeg en gang mere, men jeg har altså kigget her. I tager gas på mig. Der er ikke nogen tyr derinde. Juhu. Hej. Hej med dig. Sig mig lige en gang, hvad er du for en, hva'? Jeg er der en jazzstrus. Nå, en jazzstrus. Og ja. Hvad hedder du så? Jeg hedder Bobby. Kan du sige det? Ja, ja. Sagtens. Bebop. Nej, bobbip. Det var også det, jeg sagde. Bebop. Nej, bobbip, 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 bobbip. Ej, yoghurt. I altså børn, kan I ikke godt hjælpe mig? Nu tæller jeg til 3, og så siger I alle sammen mit navn, så kan han lære det. 1, 2, 3. Ej, hvor godt. Nu sig mig lige en gang. Er det ikke dig, der er fuldstændig vild med jazz? Jeg elsker jazz. Det er det mest vidunderlige, det mest fantastiske, det skønneste. Fordi så kan vi nemlig tage den sang, som er fra det program Sigurd og Big Bandet, hvor Bobby også var med. Og der kan I nemlig alle sammen være med, hvor jeg siger, prøv at sige swing, og så siger I swing. Prøv at sige swing. Swing. Ja, ja, men nu bliver det nemlig sværere. Så siger jeg, for swing, det er en rigtig herlig ting. En herlig ting. Det kan I nemlig godt være med på. Så siger jeg, prøv at sige jazz. Jazz. Prøv at sige jazz. Jazz. Det går rigtig, rigtig godt, synes jeg. For i jazz, der får den altid godt med gas. Godt med gas. Ja, det er vigtigt, at I er med på det der godt med gas. Det synes jeg er det bedste, jeg nogensinde har skrevet nemlig. Så det er lige præcis rigtigt. Nå, prøv at sige bop. Bop. Prøv at sige bop. Bop. For i bebop jazz, der swinger det uden stop. Uden stop. Og når musikken swinger, så går det rask afsted. Så selv en swing, der den kan swinge med. Er I klar? Er I klar?
Så pussy swing. Swing. Pussy swing. Swing. For swing, det er en rigtig herlig ting. En herlig ting. Pussy jazz. Jazz. Pussy jazz. Jazz. For i jazz, der får den altid godt med gas. Godt med gas. Pussy bop. Bop. Pussy bop. Bop. For i bebop jazz, der swinger det uden stop. Uden stop. Og når musikken swinger, så går det rask afsted. Så selv en swing, den kan swinge med. Kom så, Bobby. Skal vi give en stor hånd til Bob Ian? Ja, vi skal! En rigtig herlig ting. En herlig ting. Pussy jazz. Jazz. Pussy jazz. Jazz. For i jazz, der får den altid godt med gas. Godt med gas. Pussy bop. Bop. Pussy bop. Bop. For i bebop jazz, der swinger det uden stop. Uden stop. Bop. Og når musikken swinger, så går det rask afsted. Så selv en swing, der den kan swinge med. Sig mig lige en gang, kan I huske den her? Fra den gang, da bjørnetimen handlede om at køre i bus. Når jeg sidder i bussen sammen med fru Knudsen, fortæller hun de mærkeligste ting. Hun fortæller en masse, som næsten ikke kan passe, mens bussen kører meget langt omkring. Hendes mand kører sand til et underligt land, hvor de synes, at sand er lige så godt som slik. Da han kom med et læs, blev de alle godt tilfreds, for de spiste nemlig alt det sand, de fik. Så de alle synger, når jeg sidder i bussen sammen med fru Knudsen, fortæller hun de mærkeligste ting. Hun fortæller en masse, som næsten ikke kan passe, mens bussen kører meget langt omkring. Hendes far ryger cigar i sit gamle badekar, mens han fodrer sin giraf med stegte løg. Hans giraf hedder Xiang, og dens hals er meget lang, heldigvis, for den kan nemlig ikke lide røg. Når jeg sidder i bussen sammen med fru Knudsen, fortæller hun de mærkeligste ting. Hun fortæller en masse, som næsten ikke kan passe, mens bussen kører meget langt omkring. Hendes bror synger kor, der hvor peberet gror, og han elsker ostemad og melakris. Han er gift med en frø, og hun er en pebermø, men hun synes, han har det flotteste gebis. Når jeg sidder i bussen sammen med fru Knudsen, fortæller hun de mærkeligste ting. Hun fortæller en masse, som næsten ikke kan passe, mens bussen kører meget langt omkring. Hendes kat går med hat, selvom det er noget pjat, men den læser bøger og er meget klog. Den siger vov og miau, kyklig kyr goddag, for den taler nemlig 32 sprog. Så det sidste vers, når jeg sidder i bussen sammen med fru Knudsen, fortæller hun de mærkeligste ting. Hun fortæller en masse, som næsten ikke kan passe, mens bussen kører meget langt om.
Hvad var det? Hvad var nu det for nogle lyde? Hvad tror I det er? Indianer! Tror I det er indianer? Okay, men ved I hvad? Så synes jeg, at vi skal få danserne ind fra Powerhouse. For her kommer indianersangen fra dengang Bjørn Timen handlede om cowboy og indianer. Den hedder Her i Cowboyland. Er I med? Så ser vi alle sammen. Kan I sige som indianer? Cowboys rider så godt de kan her i Cowboyland, og de rider i det ganske land her i Cowboyland. Selvom prærien den er kæmpestor her i Cowboyland, kan de ride helt fra syd til nord her i Cowboyland. Og hvis vi ser en indianer med sin giftige pil, så skyder vi til de areal ham bort i bedste western stil. Er I med? Den har været på spil her i Cowboyland, så bliver de jaget væk af Cowboy Bill her i Cowboyland. Vores heste de giver aldrig op her i Cowboyland, og de rider tit i fuld galop her i Cowboyland. Og hvis vi ser en indianer med sin giftige pil, så I skal lidt til vi har jaget ham bort i bedste western stil. Okay! Men når aftenen den så falder på her i Cowboyland, får de trætte heste lov at stå her i Cowboyland. For så tænder vi et lejrebål her i Cowboyland, klapper flasken op og siger skål her i Cowboyland. Og hvis vi ser en indianer med sin giftige pil, så skyder vi til de har jaget ham bort i bedste western stil. Okay! Danserne fra Powerhouse! Juhu! Sigurd! Ja? Nu skal vi altså have en rap-sang. Hva? Sæt dig lige hen til klaveret en gang. Okay. Så skal vi prøve at synge en meget lækker sang. Den handler om en dreng, der var meget sej og skrab. Og knægten, som det handler om, han hedder Robin Rap. Robin Rap? Altså Robin Rap? Yeah! Nå, okay. Det er sådan en rigtig rap-sang, og den kan børnene hjælpe os med at synge med på. Det er jeg helt sikker på. Skal vi ikke sige, værsgo til orkestret. Her kommer Robin Rap! Og vi kan starte med at klappe. Det gør man nemlig meget tit i rapmusik. Det bliver altså super fedt. Ja, sådan. Der var engang en lille dreng, og Robin var hans navn. Han boede med sin mor og søster midt på Christianshavn. De andre drenge synes, at Robin var en smule sær. For var man ikke til fodbold, var man da ikke meget værd. I går løb de andre rundt og dribblede dagen lang. Men Robin sad på bænken helt alene gang på gang. Han sad og fandt på tusind super syge sjove ord. De andre fandtede ikke muk og sær, ikke spor. Okay! Han var en sej rapper. Robin Rap, han rappede hele dagen lang hver eneste dag. Han var en sej rapper, Robin Rap, og alle folk i mobben, når han fyrede lidt af. En dag var der et big band, der spillede en koncert, og hele bandet rockede det bedste, de havde lært. Men bandets store stjerne, ham den funky Frede Flip, var syg, fordi han havde spist for meget chips med pip. Så op til mikrofonen løb den lille Robin Rap, og op til giv den gas, for vi skal ikke have mere crap. Så fyrede han den alt for vigtig sand, den var knar, for pludselig var Robin blevet skolen superstar.
rappede hele dagen lang hver eneste dag. Han var en sej rapper, Robin Rap, og alle folk de må. Så er der saxofon solo. Sådan gik det til, at Robin fik sit eget band og hyggede sig fint med alle vennerne han fandt. Han rappede, og de spillede, hver gang der var en fest, og alle folk var enige om, at Robin Rap var bedst. Så Robin Rap blev glad, og alting endte super cool, og Robin fik en CD, som alle fik til jul. Og Robin Rap blev gift og fik en bælte med et sut, og trudelutelut, for nu er historien slut. Okay, alle med! Han var en sej rapper. Og Robin Rap, han rappede hele dagen, og hver eneste dag. Han var en sej rapper. Og Robin Rap, og alle for din mumme, når han fyrer den af. Han var en sej rapper. Og Robin Rap, han rappede hele dagen, lang hver eneste dag. Han var en sej rapper. Og Robin Rap, og alle for din mumme, når han fyrer den af. Han var en sej rapper. Robin Rap, han rappede hele dagen, lang hver eneste dag. Han var en sej rapper. Og Robin Rap, og alle folk de mobber, når han fyrer det af. Ja, han var sej. Og det er I også. Altså. Skal vi give en stor hånd til Bob-Ib? En rappende strus, mine damer og herrer. Altså, nu ved jeg godt, og det kan jeg lige så godt sige, at normalt har rapper jo ikke jakkesæt på, der er syet af et gardinstof. Jeg ved godt, det har de normalt ikke. De har sådan nogle bukser, der hænger lidt ned, og en kasket, der sidder sådan lidt omvendt og sådan noget. Og sådan er det jo faktisk. Man kan, nogle gange kan man se på folk, hvad de er for nogen, ved at kigge på tøjet. For eksempel en post har som regel hvad for noget tøj på? Rødt, rigtigt. Og en skorstensfejer har som regel sort tøj. Det er fuldstændig rigtigt. Og ved I hvad? Nu skal vi nemlig have en sang, som er fra den gang, hvor Sigurds Bjørneteam handlede om tøj. Og den hedder, hvad for noget tøj? Hvis man er en skorstensfejer, hvad for noget tøj har man så på? Er der mon en skorstensfejer her, så vi kan se det tøj, som hun har på? Der er en skorstensfejer, se hvor er hun flot. Hendes tøj, det er lige så sort som natten. Aldrig har jeg set så flot en skorstensfejer, og det er især på grund af hatten. Hvis man er en dygtig læge, hvad for noget tøj har man så på? Er der mon en dygtig læge her, så vi kan se det tøj, som hun har på? Der er en dygtig læge, se hvor er hun flot. Hun er meget stolt af sin titel. Aldrig har jeg set så flot en læge før, og det er fordi hun har en kittel. Hvis man nu er en fin prinsesse, hvad for noget tøj har man så på? Er der mon en fin prinsesse her, så vi kan se det tøj, som hun har på? Ja, det var der. Der er prinsessen, se hvor er hun fin. Hun skal til fest med prins Ole. Aldrig har jeg set så flot en prinsesse, og det er fordi hun har en kjole. Hvad så hvis man dykker under vandet, hvad for noget tøj har man så på? Er der mon en rigtig dykker her, så vi kan se det tøj, som hun har på? Der er en dykker, og hun har dykkerdragt. Jeg kender hende godt, hun hedder Torkel. Med flasker er hun en rigtig dykker, og det er fordi hun har en snorkel. Hvad så hvis man nu skal hen og giftes? Hvad? Hvad for noget tøj har man så på? Er der nogen, der skal giftes her, så vi kan se det tøj, som de har på? Der er et brudepar, hvor ser de fine ud. De hedder Henrik og Lotte. Hun har et brudeslør, og han har kjolesæt. Ja, de er så fine og så flotte. Skal vi ikke give brudeparret en hånd? Tillykke! Tillykke med brylluppet!
Kaspers udklædte danser her. Og var det bare fint. Altså en af de rigtig, rigtig gode lege, vi mange gange har leget Bjørneteam igennem de 10 år, det er jo klæd ud leg, og det gjorde vi også i tøjprogrammet. Men så nogle gange, så når jeg spørger Bjørn, om vi skal klæde os ud, så siger han, hvorfor skal vi det? Og det er fuldstændig ligesom hjemme hos mig selv. Mine børn, de spørger også hele tiden om noget. Far, hvorfor ser du så bleg ud i dag? Så siger jeg, det er fordi jeg kom sent i seng i går. Hvorfor gjorde du det? Fordi så sad jeg og besvarede e-mails. Hvorfor gjorde du det? Ja, fordi jeg fik ikke gjort om eftermiddagen. Hvorfor gjorde du ikke det? Nej, for der skulle jeg jo hente dig i børnehaven. Hvorfor skulle du det? Jo, for ellers havde du jo siddet der endnu. Hvorfor havde jeg det? Jo, for det er noget kommunen har bestemt. Hvorfor har de det? Jo, for der sidder nogen der bestemmer, at den skal lukke klokken 16. Hvorfor skal den det? Jo, fordi der er ikke råd til mere. Hvorfor er der ikke det? Og på et tidspunkt så når man til at man siger, fordi sådan er det bare. Nu skal vi høre en gang. Her kommer en sang. En helt ny sang fra Sigurds Bjørneteam, hvor jeg har forsøgt på at besvare en række af livets mest fundamentale spørgsmål på 3 minutter. Og den hedder, hvorfor det? Er I klar? Jeg gik hen til sengen og satte mig ned. Hvorfor gjorde du det? Hvorfor gjorde du det? Fordi jeg havde løbet op og badet i sved. Hvorfor gjorde du det? Hvorfor havde du det? For jeg skulle nå i brugsen en lukket tid. Hvorfor skulle du det? Hvorfor skulle du det? Fordi jeg skulle købe noget mad til min kat. Den havde ikke været hjemme siden forrige nat. Og hvorfor det? Hvorfor det? Ja, hvorfor det? Fordi den havde været ude og jage efter mus. Hvorfor havde den det? Hvorfor havde den det? Fordi der var ikke mere mad i vores hus. Hvorfor ikke det? Hvorfor ikke det? Næ, for jeg havde haft travlt med nogle helt andre ting. Hvorfor havde du det? Hvorfor havde du det? Fordi jeg ville bygge mig et kæmpe stort skib og sejle hen og besøge en mand, der hed Ip. Hvorfor det? Hvorfor det? Ja, hvorfor det? Jo, fordi ham Ip var en meget mærkelig mand. Hvorfor var han det? Hvorfor var han det? Fordi han kunne noget, som ingen andre kan. Hvorfor kunne han det? Hvorfor kunne han det? Fordi han havde en kikkert, der kunne se fra land til land. Hvorfor havde han det? Hvorfor havde han det? Fordi han var en rigtig gammel sørøverkaptajn. Han havde sejlet hele vejen fra Horsens til Biscay. Og hvorfor det? Hvorfor det? Ja, hvorfor det? Jo, fordi han skulle ned med nogle rør fra Løgstør. Hvorfor skulle han det? Hvorfor skulle han det? Fordi han skulle bruge dem til at bygge en trillebør. Og hvorfor skulle han det? Hvorfor skulle han det? For ellers så kunne kongen ikke komme ud og køre. Hvorfor ikke det? Hvorfor ikke det? Fordi han tarm var brækket, og han havde den i gips. Han havde bøjet den for tit, fordi han godt kunne lide chips. Hvorfor det? Hvorfor det? Ja, hvorfor det? Jo, for kongen synes chips var den bedste smås. Hvorfor synes han det? Hvorfor synes han det? Fordi det var dyppet i persillesauce. Hvorfor var det det? Hvorfor var det det? Jo, for det havde hele hans familie altid gjort. Hvorfor havde det det? Hvorfor havde det det? Fordi det stod i loven, det var noget man skulle. Og man skulle også holde ferie på en strand i Peru. Føj for den, føj for den. Men hvorfor det? Jo, for den der strand, der kom mange folk hen. Hvorfor gjorde du det? Hvorfor gjorde du det? Jo, for der kunne man nemlig se små grønne mænd. Hvorfor ville de? Hvorfor skulle de det? Jo, for der var kommet et rumskib fra Mars. Hvorfor var det det? Hvorfor var der det? Fordi de gerne ville ned og lave lidt fis. Og de var også helt vilde med sodavandsis. Hvorfor det? Hvorfor det? Ej, I bliver ved. Ja, hvorfor det? Fordi man kunne ikke få is på Mars. Hvorfor ikke det? Hvorfor ikke det? Nej, for der var ingen is, og det var noget bras. Hvorfor var det det? Hvorfor var det det? Jo, for der var nemlig fyldt med fiskefars. Hvorfor var det det? Hvorfor var der det? Fordi de alle sammen havde en fiskestang, og derfor sad de og fiskede dagen lang. Hvorfor det? Hvorfor det? De bliver ved. Hvorfor det? Fordi de håbede på, at de ikke kunne fange sig en hej. Hvorfor gjorde de det? Hvorfor gjorde de det? Jo, så ville de nemlig lave den om til flæskesteg. Hvorfor ville de det? Hvorfor ville de det? Fordi så kunne de lege, at det var blevet jul. Hvorfor skulle de det? Hvorfor skulle de det? Fordi på Mars, der gav man hverken kys eller kram. Og de havde aldrig set en julemand, og det var en skam. Og hvorfor det? Hvorfor det? Ja, hvorfor det? For julemanden, han kommer ikke til Mars. Hvorfor ikke det? Hvorfor ikke det? Fordi her på jorden er der nok, der skal klares. Hvorfor er der det? Hvorfor er der det? Fordi her på jorden bliver der flere og flere børn. Og hvorfor gør der det? Hvorfor gør der det? Nej, hvorfor der bliver flere og flere børn her på jorden? Ja, hvorfor gør der det? Hvorfor der bliver flere og flere børn? Ja, hvorfor bliver der flere og flere børn? Fordi I skulle have noget at spørge om, og jeg kan ikke finde på mere, for min hjerne er tom. Nå, derfor. Tak skal I have. Hermed fik vi svar på næsten alle verdens spørgsmål i løbet af 2 minutter og 51 sekunder. Se, der er en grøn
en, der mange, mange gange har været i Sigurds bjørnetime i løbet af de 10 år. Og nu siger jeg ikke, hvem det er, men jeg ved, den sidder og gemmer sig heromme bagved. Og jeg tager den lige om på ryggen, fordi så kan I nemlig ikke se den. Ha, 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 ha. Men jeg kan godt afsløre, at det er en, der rigtig godt kan lide at danse. Og jeg kan også godt sige, at det er en, der har en snabel. Og hvad mere kan jeg sige? Så kan jeg sige, at... Hvad for noget? Lillefinger! Pillefinger? Har I alle sammen gættet det? Ja! Nå, det var slet ikke mere. Ved I hvad, det er fuldstændig rigtigt. En grøn pillefinger. Og den her grønne pillefinger er utrolig sjælden. Hvis I skal finde den ude i naturen, så skal I godt nok lede længe. Men jeg kan sige jer, jeg ved, den elsker at danse. Og så plejer jeg at synge flip, flap, flipper, bi... Ja, jeg har selv skrevet teksten. Flip, flap, flipper, bibber, blødt. Flipper, bibber, blap og blop. Og så tænker jeg, så kunne I måske godt sige rip. Kan I det? Altså, flippelibalap, blop, blop, rip. Ja, og hvis nu I voksne ikke kan være med, så er det endnu bedre. Flippelibalap, blop, blop, rip. Ja, utroligt, man kan få folk til nu om dagen. Fint, ved I hvad? Så stiller jeg den grønne pillefinger lige her ved siden af dig, Bjørn. Og så er jeg sikker på, at alle både børn og voksne er med til at sige rip. Og så danser pillefingeren. Så derfor spørger jeg jer, kære publikum, er I klar til pillefingerdansen? Er I klar? Er I klar? Okay. Flip, flap, flubber, bimmer, blop. Flipper, bimmer, blop, hop, blop. Flip, flap, flubber, bimmer, blop. Flipper, bimmer, blop, hop, blop. Stille, stille, stille. Stille, stille, stille. Stille, stille, stille. Flip, flap, og flubber, bimmer, blop. Flipper, bimmer, blop, hop, blop. Flip, flap, flubber, bimmer, blop. Flipper, bimmer, blop, hop, blop. Nå, hvad så? Synes I ikke, den er god til at danse, den der pillefinger, bare? Hvad for noget? Hvad siger I? Jeg synes ikke, den er særlig god til at danse. Siger I, den slet ikke har danset? Nej, den har ikke danset. Har den slet ikke danset? Tror I ikke, den har danset lidt, og I bare ikke har set det, hva'? Slet ikke? Okay, nu ved jeg, hvad der er galt. Hvis I nu alle sammen tager hænderne op over hovedet og klapper, så tror jeg, at den danser. Skal vi prøve en gang? 1, 2, 3, 4! Jeg bliver nødt til at sige til jer, det er, at pillefingerne er desværre ikke særlig store. Det her, det er den allerstørste pillefinger, der findes i hele verden. Jeg har aldrig nogensinde set dem større. Og jeg har ellers kigget mange steder, både i Ikast og i Givskud og i Helsinki. Og hvad for noget? Hvad siger I? Hvad siger I så? Skal vi give ham til verdens største pillefinger? Flip, flap, flipper, flipper, flap. Flipper, flipper, flap, hop, flap. Flip, flap, flipper, flipper, flap. Flipper, flipper, flap, hop, flap. Stille, stille, stille. Pille, pille, pille. Stille, stille, stille. Sæt det, bobbede, bob. Og det er dit døb. Flip, flap, flipper, flipper, flap. Flipper, flipper, flap, hop, flap. Skal vi give en hånd til den store grønne pillefinger? En stor hånd til verdens største grønne pillefinger! Nu er jeg utrolig glad for at kunne byde velkommen til en gæst. Det er en pige, som har skrevet en helt fantastisk sang om tøjdyr. Sangen hedder Godnat Kat. Giv en kæmpe stor hånd til Anne Marie Hassing!
Hej, Sigurd. Hej, Anne-Marie. Prøv lige at fortælle mig, den der sang af den der godnat-kat, handler den om en kat, eller hvad handler den om? Den handler om en lille bitte kat, jeg havde dengang. Jeg var så lille. Altså så... ligesom jeg havde Bjørn, da jeg var lille, så havde du en kat. Det er Bjørn. Hej. Så havde jeg en lille missekat. Og den kat, den ville altid være der, hvor jeg var. Når jeg læste eventyr, og der, hvor prinsessen var lige ved at blive spist af dragen, så kom katten op og lagde sig midt på bogen, så jeg ikke kunne læse videre. Okay. Ja. Og så har du indspillet den for nylig, og jeg har fået lov til at synge duet sammen med dig. Og hvorfor fandt du på det? Jamen, det er fordi, altså, jeg har en lille hemmelighed. Det er fordi, jeg er helt vild med dig, Sigurd. Ja. Og faktisk, jeg har faktisk set alle dine programmer. Så har du altså haft travlt. Ja. Har du set dem alle sammen? Jeg har set okay, hvad skal ikke så i nummer 47, lige efter vi havde taget pandekagen af panden? Var det ikke dengang, den røg op i loftet? Jo, det var den gang op i loftet, det er fuldstændig rigtigt. Sig mig lige en gang, skal vi ikke høre den der sang, der hedder Godnat, Kat? Skal vi høre den? Godt! Ja! Anne-Marie, kom nærmere, så tager vi simpelthen sangen Godnat, Kat. Kan I godt sige... Du sover hos mig i nat. Du må lægge dig her på dynen. Så skal jeg blusse dig lidt på trynet. Og se du vil, så rykker jeg en smule til. Kære dukke fin, se den pude her, den er din. Du må sove i og hvis du fryser, så får du varme. Jeg giver dig nat tøj på og lukker dine øjne små. Tid at sove, men til gengæld så vil jeg love, at du får en plads lige herinde i mit dynepalads. Så hyggeligt og tæt, til gamle Pluto, hvor han er træt. Han kan lige få plads til halen. Så vær nu stille, ikke al den tale. Godnat. Men hvor er nu den lille kat? Missekat. Jeg tror, den har lagt sig ned under klaveret og så ved ved siden af hunden. Jo, jeg så, der var en giraf lige før og et rensdyr, og de lagde sig og sov dernede. Jo, og så havde de dyner, bedre puder og alt muligt. Ej, hvor hyggeligt. Og derovre, der ligger der også nogen til at sove. Kan du se, de har dynerne klar? De sover alle sammen. Ja, det er det, det er det. Hvor hyggeligt. Og bjernen også. Ja, det er så bedre. Sådan. Tusind tak. Anne-Marie Hassing. Hej. Yes. Må jeg lige høre en gang, hvor mange af jer kan godt lide pandekager? Må jeg lige se en gang, hvor mange af jer kan lide pandekager? Ikke nogen af jer voksne, kan I ikke lide pandekager? Nå, okay! Må jeg så lige høre en gang, hvor mange kan huske, hvordan man laver dem? Nå, okay, for hvis I ikke ved det, så kan I nemlig høre det nu, for her kommer en opskrift, der lyder sådan her. 1, 2, 3! Når man skal bage en pandekage, så ved man aldrig, hvor den kommer til at smage, når man skal bage en pandekage. Når man skal bage en pandekage, så må man gøre sig umage. Når man skal bage en pandekage, ja.
Først så tager man en skål og en kop, og så varmer man panden godt op. Man låner mel og mælk af mor og far og tre æg, og så er man klar til at bage en pandekage. Ja, til at bage en pandekage. Ja, man må gøre sig umage, når man skal bage en pandekage. Så putter man en kop mælk og to kopper mælk og tre kopper mælk i skålen ned. Så tager man æggene med, og de skal også derned. Så pandekagedejen bliver god og rigtig fed, når man skal bage en pandekage. Når man skal bage en pandekage. Ja, man må gøre sig umage, når man skal bage en pandekage. Oh yeah. Ring, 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 ring. Mens man pisker, så dejen bliver hel, så tager man også lige en kop mel og en kop mere og lige lidt salt, og så pisker man det sammen, ring, ring. For det var nemlig altid, når man skal bage en pandekage. Når man skal bage en pandekage, så må man gøre sig umage, når man skal bage en pandekage. Så må jeg klap med, hvis jeg løb. Nu der er en færdig, man skal ikke klage. Nu skal den bages, denne fine pandekage. Smelt smør på panden og fyld den tyndt med dej, og syng en sang, mens pandekagen hygger sig. Så må man gøre sig umage, når man skal bage en pandekage. Yes! Sådan! Woo! Skal vi give en hånd til vores dansere? Så fik vi bagt pandekager for alle pengene. Igennem de 10 år, vi har lavet Sigurds Bjørn-team, der har der været mange forskellige gæster. Kan man godt flytte dig lidt, altså? Og, altså, Kaj. Nej, jamen, du er i vejen. Kaj, vi skal ikke den her vej. Jo, du Kaj. Er altså... Du, jeg er sikker på, at det her er en helt forkert vej. Nej, hvor fylder man? Hold op, hvor du fylder. Hvad for noget? Nej, hvor fylder. Man kan flyt dig ikke sige noget. Lidt. Hvem tror I, det er? Hey. Hvem? Hvad var det? Jamen, det er fuldstændig rigtigt. Nej, skal vi give en hånd til Kaj og Andreas? Jeg hedder Kaj, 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 ja, det er mig. Du-bi-du-bi-du-bi-dej, Kaj, Kaj, Kaj. Nej, det er mig, jeg kaldes Skønne Kaj. Grønne Kaj, kender du mig? Siger du nej? Skønne Kaj, Grønne Kaj, det er mig. Ej, med dig, jeg hedder Kaj, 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 ja, det er mig. Du-bi-du-bi-du-bi-dej, Kaj, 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 ja, Kaj, det er mig. Ja, men sådan, ja, skal han ikke have et hånd. Så er der step. Åh, det er lækkert, det er lækkert, det er lækkert, det er lækkert, det er lækkert. Nej, hvor lækkert. Hej med dig, jeg hedder Kaj. Kaj, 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 ja, det er mig. Du vil, du vil, du vil dig. Kaj, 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 og Kaj, det er mig. Hep! Ja, Kaj og Andrej! Hej, Sigurd. Og tillykke. Hej og tillykke. Ja, tillykke med tillykke. Hvad? Med jubilæet med dig og Bjørn. Åh ja, det er rigtigt. Ja. Tusind tak. Ja, værsgo, Sigurd. Tak. Ja. Kan I godt huske dengang, I var inde og være gæster i Sigurds Bjørn-tid? Ja, jeg kan godt huske. Ikke, vi kan. Ja. Der var en, der virkelig tog, der virkelig betog Kaj, mig, altså. Sådan hedder det. Ja, okay. Ja, og det var den mest livlige af jer alle sammen. Ja, det var mig. Nej, det var Bjørn. Okay. Ja, han var så livlig. Ham kunne jeg godt lide. Nå, jamen, der er det gode ved Bjørn. Bjørn, han kan jo kun sige ja.
Ja, ja, det er det, det. Ja, det er meget nemmere end selv at have børn. Ja, ja. Den forstod jeg godt, Sigurd. Men Andrea, jeg kan se, du har taget... Du har taget sådan en slags slør på, eller hvad? Hvad er det? Ja, og en krone? Det altså, ja. Hvorfor det? Jamen, det er fordi, at vi har tænkt mig, at vi skulle gætte. Det er, jeg kan sådan en gættesang. Ja, det er altså, hvad... Jeg ved, hvad der kommer. Prøv at se på mig, så skal du gætte, hvad jeg er, ikke? Det er jo det, jeg skal. Altså. Den er så kedelig. Kaj, altså, tæller lige sammen, mand. Jamen, den er... Og jeg ved, hvad den ender med. Ja, selvfølgelig. Ej, prøv nu at høre en gang. Altså, hvis Andrea gerne vil synge en prinsessesang, så synes jeg, vi skal tage en prinsessesang. Oh, det var dejligt. Du ved ikke, hvad du gør. Og med Kai, jeg er sikker på, når du hører den, så kan du godt lide den. Ja, sig nu. Skal vi bede? Ja, kom så med. Prøv en gang og se på mig. Se på mig, se på mig. Og sig mig så, hvad ligner jeg? Ligner jeg? Skal du virkelig vide det? Ligner jeg? Du ved det godt. Du får et træ. Se på mit slør. Det er da flot. Hvad er så, Kai? Ja, du er... Prinsesse. Jeg er prinsesse. Jeg er en dejlig små vidunderlig prinsesse. Jeg er Andrea. Jeg er prinsesse. En dejlig små vidunderlig prinsesse. Det er da godt, du selv siger. Prøv en gang at kysse mig. Åh, oh, nej, nu kommer det. Kysse mig, kysse mig. Sig mig så, hvordan føles det? Føles det? Føles det? Hold op, det er godt. Du ved det godt. Det føles blødt. Nej. Det er så rart. Nej. Ja, det føles sødt. Nej. Det føles så... Stikkelsbær. Nej, prinsesse, jeg er prinsesse. Jeg er dejlig, smuk, vidunderlig prinsesse. Jeg er Andrea, jeg er prinsesse. En dejlig, smuk, vidunderlig prinsesse. Er du ikke snart færdig? Jo. Nå. Fordi nu kan du jo det. Du ved det jo, ikke? Jo. Ved det jo. Sig det så. Og sig det højt. Hvad skal jeg sige? Jamen, sig det højt. Sig det højt. Med brydeslør, Andrea er. Du er ikke flov. Jo. Andrea er. Hvad er hun så? Prinsesse. Jeg er prinsesse. Jeg er en dejlig, små, vidunderlig prinsesse. Kai, var det ikke den bedste sang, du nogensinde har hørt, hva'? Nej, det er noget af det værste, jeg nogensinde har oplevet. Kai, jamen, jeg synes, det er så forfærdeligt, så hun kysser og snave og alt det der. Jeg kan ikke holde det ud. Jamen, hvad skal jeg lige høre? Kai, ja. Hvis vi nu tager en eventyrsang. Jeg kan huske, da du var med i Bjørnetimen, der var der noget med eventyr. Kan du ikke godt lide eventyr? Jo, der er jo en, som har skrevet de bedste eventyr i hele verden. Han hedder H.C. Anders Fogh Rasmussen. Nå, er det ham? Ja. Altså, H.C. Andersen, mener du? Nå, det er jo bare H.C. Der er det. Prøv lige at høre. Det er en god idé med H.C. Andersen, for så kan vi tage den der prinsessen på ærten. Det er jo en af vores helt nye sange, som vi har lavet sammen. Og der kan I være med til at synge den der med de 20 madrasser. Ja, det kan vi så godt. Kan du være prinsesse Andrea, være prinsesse, og du kan være prins Kai. Ja. Hvad siger du til det? Nej, det er mig, det er mig. Ja, prins Kai. Det synes jeg lyder meget godt. Så kommer her sangen om prinsessen på ærten. Ja. Nu bliver jeg prins Kai. Er du prins Kai? Lige præcis. Ja. Jeg er prinsessen.
og jeg går mig en tur ud i verden. Der var engang en prins, der ville have sig en kone. En rigtig prinsesse, som kunne sidde på hans trone. Yeah. Han rejste rundt i verden og ledte på sin vej. Og prinsen, han hed forresten Kai. Det er mig, det er mig, og jeg leder efter prinsessen. Sådan, og leder, og leder, og leder. På slottet, der bankede det på døren. I regnen stod prinsessen, så både som bare Søren. Men var hun mon en rigtig prinsesse eller ej? Det skal vi nok finde ud af, sagde prins Kai. Det skal jeg nok finde ud af. Er I klar? Ja, ja. Han lagde 1, 2, 3, 4, 5. Hvad var så? 6, 7, 8, 9, 10. Hvad var så? 11, 12, 13, 14, 15. Hvad var så? 16, 17, 18, 19, 20. Hvad var så? 20 madrasser på en lille ært. Og der skulle prinsessen ligge og sove. Ja, ja, pøj, pøj du. Pøj, ja, sådan. Og så putter du. Ja, sådan, nu skal vi se at få en rigtig prinsesse. Da prinsen var kommet til madras nummer 18, så sagde han til prinsessen, du skal ligge her om natten. Ja, han tænkte, hvis hun mærker ærten, så hun sart, så må hun være en prinsesse, det er klart. Ja. Det, nu skal vi se, han lagde 1, 2, 3, 4, 5 madrasser, 6, 7, 8, 9, 10 madrasser, 11, 12, 13, 14, 15 madrasser, 16, 17, 18, 19, 20 madrasser, 20 madrasser på en lille ært. Og der lå prinsessen så og så. Ja. Der skal hun så, og hun sover så godt, så godt. Hun kan slet ikke mærke den lille ært. Det er ikke sikkert. Hun ikke rigtig spurgte han, hvordan har de sovet? Åh, ganske forskrækkeligt, sagde hun benovet. Ja. Jeg ved, hvad det er, jeg i nat har ligget på. Min krop, den er både gul og blå. Jamen, den er i forvejen, den er blå. Så tænkte prins Kai, hun er en rigtig prinsesse. Ja. Og så blev de gift og fik bøf med banase. Så det var en rigtig historie, kan jeg tro. Og de levede sammen lykkelig begge to. Nej, gør det igen. Ja! På grund af 1, 2, 3, 4, 5 madrasser, 6, 7, 8, 9, 10 madrasser, 11, 12, 13, 14, 15 madrasser, 16, 17, 18, 19, 20 madrasser. Nu er den her historie slut, og jeg håber, I synes, at den var sjov. Tak for det. Og så blev de gift. Skal vi give en kæmpe stor hånd til Kai og Andrea? Jo, tak for det. Ja. Tak for det, ja. Og hej med dig, Sigurd. Hej, hej. Vi bliver nødt til at smutte. Hej med dig. Altså, nu har der været mange gæster, som jeg sagde, Kai og Andrea, men der er en, der bliver ved med at komme igen og igen og igen og igen og igen og igen og igen. Ved I, hvem det er? Det er den grå elefant. Og den har oven i købet fået lavet sig en guitar. Prøv lige at se en gang. Den grå elefant har været i gang med at klippe i en papkasse, og så har den lavet en guitar. Fordi på en måde, ja, så er det sådan lidt hjemmelavet guitar, men den kan nu godt lide at spille på den. Der er bare et problem, og ved I hvad det er? Det er, at jeg kan altså ikke både spille klaver og styre den grå elefant samtidig. Så er der en af jer, som har lyst til at komme op og styre den grå elefant. Er der det? Vil du gerne det? Jamen ved I hvad? Så synes jeg, I skal klappe rigtig meget af den dreng, for så kommer du bare herhen til mig. Kom! Hej med dig. Hvad hedder du? Mads. Mads. Hej Mads. Sig mig lige en gang, hvor mange gange har du prøvet at styre en elefant før? Nul. Nul? Men hvordan tror du så, du kan? Har du nogle elefanter derhjemme? Nej. Nå, men det kan da garanteret godt alligevel. Tror du ikke det? Jeg tror godt. Hvad tror I? Okay. Jamen ved du hvad? Nu skal du se en gang, hvordan man gør. Det er nemlig ikke så svært. Nu stiller jeg elefanten her, og så kommer du lige herhen. Prøv lige at komme en gang. Så skal du se en gang. Hvis du nu holder ved med den der hånd op på halsen. Og nu prøver vi lige gitaren. Jeg prøver lige at spille på den. Er du klar? 1, 2, 3, nu! Det er meget godt, ikke? Nu prøver du en gang. Prøv lige at tage dernede med elefantens arm. Så prøver du lige at spille på den. 1, 2, 3, nu! Jamen, sådan! Det kører jo fuldstændig for dig. Ved I hvad? Så tager vi den grå elefants sang, og jeg kan lige så godt sige det, som det er. Det er heavy rock, men det var kun 1 minut og 43 sekunder. Så til dem, der synes, der er for lidt heavy rock i dansk børnefjernsyn, så er det nu. Og for dem, der synes, der er for meget heavy rock i dansk børnefjernsyn, så var det ikke ret længe. Her kommer den grå elefants sang. 1 og 2 og 1, 2, 3, 4. Så skal du spille nu. Så skal du spille. Okay.
klappe med. Den grå elefante, den grå elefante, det er mig. Den grå elefante, den grå elefante, hej hej, flæskesteg. Det er en grå elefante, den grå elefante, det er mig. Hej hej, den grå elefante, den grå elefante, hej hej, flæskesteg. Min stabel den er grå, og hver gang jeg skal gå en tur gennem byen, nu stikker jeg min stabel højt op i skyen. Den grå elefante, den grå elefante, det er mig. Den grå elefante, den grå elefante, hej hej, flæskesteg. Det er den grå elefante, den grå elefante, det er mig. Hej hej, den grå elefante, den grå. Og så er der guitar solo, nu skal I klappe med. Den grå elefante, den grå elefante, det er mig. Hej hej, den grå elefante, den grå elefante, hej hej, flæskesteg. Den grå elefante, den grå elefante, det er mig. Hej hej, den grå elefante, den grå elefante, hej hej, flæskesteg. Hej hej hej, flæskesteg. Hej hej hej, flæskesteg. Hej hej hej, den grå elefante. Sådan! Hvad siger I så? Var det ikke bare fuldstændig fantastisk? Ved du hvad? Jeg har simpelthen aldrig nogensinde haft en, der har styret elefanten så godt. Må jeg godt have lov til at give dig en gave? Ja. Er det rigtigt? Ved du hvad? Så får du simpelthen vores jubilæums-CD. Så vi giver en stor hånd til vores elefantstyre her. Tusind tak for det! Sådan skal det bare gøres! Kan I huske den her? Fra Sigurd og symfoniorkestret. Nu er solen gået i seng. Udenfor står natten på spring. Vi skal sove nu. Vi skal hvile vores krop. For i morgen skal vi gå. Sænker sig ned. Alt bliver roligt, alt under fred. Vi skal sove nu. Vi skal hvile vores krop. Men i morgen står vi op. Nu sker der det, at jeg skal til at spille klaver solo. Og så kan det jo godt være, at I sidder og tænker, nå, hvad skal vi så lave imens? Men det I kan gøre, det er, at I kan tage armene helt op over hovedet, og så kan I lave bølge fra den ene side til den anden. Det ved jeg, det er I nemlig rigtig gode til her. Så skal vi ikke lige prøve at få alle, både børn og voksne, med til at lave Danmarks dejligste bølge. Ser ikke godt ud. Vi skal sove nu. Vi skal hvile vores krop. Nu er morgen stået op. Yes! Tak for det! Kan I klare mere? Kan I klare mere? Så er det op at stå. For nu er det blevet tid til en gang bjørnegymnastik. Og vi starter med små hop på stedet. Er I klar? Så gør vi bjørnegymnastik og svinger armen. Vi svinger armen. Ja, så skal I jo svinge med armen, ikke også? Gør vi bjørnegymnastik og svinger armen. Vi svinger den så meget som vi kan. Sving, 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 sving. Så gør vi bjørnegymnastik og vipper hovedet. Vi vipper hovedet. Vi vipper
var hovedet. Så pas på, der ikke falder noget ud. Vipper hovedet. Ja, vi vipper det så meget, som vi kan. Vip, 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 vip. Okay, så gør vi bjørnegymnastik og strækker kroppen. Vi strækker kroppen. Vi strækker. Bare stræk helt ud. Ja, teksten er skrevet af Helle Godtved, så bare få musklerne helt stræk ud. Ja, lige præcis sådan. Så gør vi bjørnegymnastik og går ned i knæene. Og op på tæerne og ned i knæene. Yes, så gør vi bjørnegymnastik og går ned i knæene. Og så langt op på tæerne, som vi kan. Jamen, det kører for jer. Så gør vi bjørnegymnastik og klapper med hænderne. Vi klapper med hænderne. Vi klapper med hænderne. Så gør vi bjørnegymnastik og klapper med hænderne. Ja, vi klapper lige så meget, som vi kan. Og så kommer det værste, at man danser lige så meget, man har lyst til. Hey, så gør vi bjørnegymnastik og hopper højt. Vi hopper højt. Vi hopper højt. Så gør vi bjørnegymnastik og hopper højt. Ja, vi hopper lige så højt, som vi kan. Hop, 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 hop. Sådan! Woo! Jeg synes, vi skal give en kæmpe hånd til hinanden. Sådan skulle det bare gøres. Og I må gerne blive stående, fordi vi har kun én sang tilbage til jer. Ved I, hvad det er for en? Det er den, der lyder sådan her. Bjørnen, bjørn er en bjørn. Bjørnen, bjørn er en bjørn. Og han vil gerne vinke til alle børn. For bjørnen, bjørn er en bjørn. Ved I hvad? Inden vi spiller den, så vil jeg sige, at I har været fuldstændig fantastisk jubilæumspublikum. Tak fordi I kom herind, og vi vil gerne slutte med Bjørnen, bjørn er en bjørn! Yes! Er I klar til at synge med? Bjørnen, bjørn er en. Vi gerne vinke til alle børn, for bjørnen, bjørn er en bjørn. Nogen tror, at bjørn han er en hund. Uff! Nogen tror, at bjørn han er en bamse. Nogen tror, at bjørn han er en dreng. Men bjørnen, bjørn er en bjørn. Ja, bjørnen, bjørn er en bjørn. Så skal vi have den over på hovedet. Skal vi lige få alle medvirkende ind? Danserne fra Power. For nu skal jeg høre, om I kan klappe og synge på én gang. Det tror jeg godt, I kan. Skal vi prøve det? 1, 2, 3! Bjørnen, bjørn er en bjørn. Kan I synge alle sammen? Han vil gerne vinke til alle børn. For bjørnen, bjørn er en bjørn. For nogen tror, at bjørn han er en hund. Nogen tror, at bjørn han er en bamse. Nogen tror, at bjørn han er en dreng. Men til Bobby, og til Anne-Marie Hassing, og til Kaja.